Første historien om BAU, som nu træder ind i en alliance vendt mod Apple. Det er frygten for, at verdens mest værdifulde selskab, Apple, skal kaste sig over tv-markedet, som får BAU til at gå sammen med Sharp, Løbe, Philips og LG. Sammen vil de forsøge at skabe en universel platform for fremtidens tv. Samarbejdet er et modtræk over for Apple, der ventes at gå ind på tv-markedet i løbet af bare få måneder. Og David og hvad er det egentlig for en kurs BAO nu slår ind på, når du skal vurdere det? Jamen, faktisk er det en ganske klog kurs. Vi har først set, at sådan nogen som som, som Apple virkelig har formået at gøre noget, gøre noget stort, når de går ind på en ny øh, marked og en ny branche, som de både har gjort med iPhone og de gjorde med iPad. De kommer pludselig ind og tager et helt marked for sig selv. Så det er klart, at øh, nu hvor tv-producenterne har hørt, at Apple også har planer om at, lidt at gå ind på deres marked og lave et smart-tv, altså tv, der kan gå på nettet og med apps og det hele, så er det klart, så, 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 så tænker man, hvad, hvad gør vi her? Hvad gør vi bedst for at, at sikre os mod det? Og, øh, og Bang luften gør klogt i at tænke i, i, i samarbejde med sådan nogle som LG, Toshiba og alle de andre store tv producenter om en fælles platform til alle de her apps, så kunderne derved får en, en bred vifte af apps, og ikke bare en masse forskellige løsninger, som bare Olofsen og Toshiba og LG laver hver for sig. Så ganske klog løsning, må man sige. Men hvad er det, at Apple kan levere, som de andre er bange for? Jamen, problemet er, at Apple, uh, Apple er ikke helt 100% endnu meldt ud, at de kommer på tv-markedet, men, men hvis de gjorde, så har de et for det første et utroligt stærkt brand, og, og historikken, som jeg sagde med iPad og iPhone, gør, at mange forventer, at når de kommer ind her, så kan de revolutionere branchen med en, en, en form for udmelding gennem deres iTunes-bibliotek, der leverer film og tv-serier i USA, så man simpelthen bare kan helt droppe... Det er Flow TV, som vi kender, og som vi ser nu og her, så i stedet for at bare betyde on demand, så du bare kan sætte film og tv når du vil. Og gennem Apples løsninger, så er der rigtig, rigtig mange kunder, der kunne være interesseret i det. Men hvad er det så, de er op imod, dem der nu går sammen mod Apple? Fordi det er jo forløb i hvert fald svært helt at integrere tv og nettet. Hvad er det, de skal kunne for at kunne slå Apple? Man skal kunne lave en, en stor nok app-platform. Altså på de her smart-tv, som Samsung blandt andet er utrolig gode til, at lave en app-platform med en masse apps og muligheder og funktioner, så tv-serien og kunderne kan sidde bag tv-skærmen og så sidde og sige, nu vil de gerne se et bestemt program, eller nu vil de gerne spille et spil, nu vil de gerne se en tv-serie, og det kan de gøre gennem de her apps. Og ved at slå sig sammen med alle de andre, så, så kan man levere den store og brede platform og komme med mange, mange flere apps på tv, så det ikke bare bliver en lille bitte platform. Det er det, vi så Apple gjorde og det er derfor, de har haft så stor succes med deres iPhone og iPad. De har haft de her, den her kæmpe palette af apps, altså et virkelig velfungerende økosystem. Og det er vigtigt, at konkurrenterne tænker på det samme og fokuserer på et et godt økosystem. Og det kan de altså gøre sammen og ikke hver for sig. Sag, David Gullager. Tak skal du have.